Yes, 100 subs. Vi er tilbage. Vi er tilbage. Der er gået, hvad er der gået cirka, Simon? 14 dage. Nej, der er ikke gået 14 dage. Der er gået en uge. 100 subs, og så laver vi en video. Og, den, ja. Og det har vi valgt, at det skal I simpelthen bestemme. Simpelthen. Så... Hvis I ikke har fulgt os på Facebook, så har vi faktisk lavet et spørgsmål, Dalen, eller vi har skrevet til jer. Ja. At nu var vi snart på 100, og nej, så vi... profiler. Kommer snart en gruppe. Måske, eller så kan jeg abonnere på os. Det kommer vi til, når vi lige er blevet lidt mere udbredt i hele verden. Men så på Facebook, der har vi skrevet, at vi vil godt have jer til at bestemme, hvad vi skulle lave i vores video. Og der er kommet en rigtig god forslag. Mange af dem har sagt, at vi skulle være nøgne. Så det gør vi. Måske. Men vi vil også give muligheden jer, for jer, der ikke følger os på Facebook. I kan skrive i kommentaren, hvad vi skal lave i vores 100 subs special. Og det er helt op til jer. Vi tænker, at 100 subs, det er måske ikke så meget i forhold til nogle andre YouTuber. Men det er vildt for os, og det har vi slet ikke regnet med. Overhovedet ikke. Slet ikke på 14 dage. Overhovedet ikke engang på, hvor lang tid har vi haft den her kanal der. Vi har haft den 14 dage, jeg ved det. Præcis. Vi har haft den 15 dage. Vi har haft den 15 dage. Skide godt, Simon. Tål det med musik. Fordi at vi plejer tit at få 10-20 subs på en video. Og når vi har lagt den her video ud, så regner vi med, at der kommer nogen, og så kan vi lægge noget. For hvis det bliver, hvor vi skal være nøgne, så skal vi... Så er der altså noget galt med os. Jeg har altså ikke lyst til en bøde. For nudie. Street. For at stå moone. Prøv at tænk, hvis der kommer sådan en ulag. Eller en moans. Så det bliver... Men der er mange, der har sagt... Dennis! Der er nogen, der har sagt i hvert fald, at vi skal lave en sample nøgen, eller så skal vi løbe nøgen gennem Herningby. Det bliver nok et eller andet med nøgenhed, hvis I vil have det, men... Jeg på YouTube, I kender altså ikke mig Simon personligt, men det gør vores venner derfor, de har sagt, at de vil være nøgen. Fordi mig Simon, vi elsker at være nøgen. Det er pisse lækkert. Tøj overvurderet. Men kom... Men det står lidt cheap, så tager de tøj af de bums. Nej, simpelthen. Skriv ned i kommentaren, hvad I har til. Og like, muligt, bare ikke og subscribe, så kan I se, hvad vi kommer til. Måske tager vi dit bud. Og jeg har været til tandlægen i dag, resten. Jeg fik en tandbørst. Og det bliver vores eget. Vi gider ikke have efterligning alle mulige sådan... De andre danske kendte YouTube med at spise et kilo bacon. Nej. Nej, vi gider. Nej. Så derfor. Okay, det gør jeg. Så derfor så skal I komme med det, I vil have os til, så I heller ikke gider sidde og gider se noget, som der er blevet set før mange gange. Fordi det er nemt at spise et kilo bacon bare lige. I kan spise 2 kilo bacon hver, så det er ikke, vi, ikke I skal komme nu med det. Det kommer jeg overhovedet ikke til at se. Det skal I ikke, de kommer ikke til at se, fordi det kan ikke filmes. Nej. På grund af, at det er fedt, der er i bacon, det kan også sådan et kamera, det bliver sådan helt fedt. Det klipper vi fra. Men ja, vi lige nu der står vi, hvor står vi henne, Simon? Vi står ved søndagsskolen. Min skole. Hvilken skole? Det er fredag. Det er fredag. Fridag, og ja. Vi skal... Der er åbenbart night i aften, har jeg fundet ud af. Ja. Og der er jo hundeløb. Ja. Vi ses. Og husk at subscribe, så kan vi kalde det 100 subs bedst. Det er vores næste video, kommer nok til 100 subs. Så subscribe. Og ja, du må hygge dig. Det var Herningsen, du går og så. Peace out. Og ender.